Hvad så folkens? Multidrejer. Og ja, i dag skal vi spille noget Minecraft Survival. Og ja, jeg har fornøjelsen at spille sammen med Simon. Sig hej Simon. Hej. Og ja, jeg har også fornøjelsen at spille sammen med Tobias. Dag. Og ja, som sagt, vi skal spille Survival. Så drenge, lad os begynde. Okay. Hvor skal vi gå hen? Det er mit træ. Nej, lad os lige hugge noget træ først. Og for det Lad os lige gå lidt væk, så vi kommer lidt væk fra spawnen af. Nej, jeg er lige gammel med sådan et fint lille træ. Jeg skal bare det der, man kan bare smadre et træ med sin fest. Med sin dag. Fest? med sin hånd. Men jeg kan jo ikke engelsk. Nå. Jeg dræber for, må jeg det? Ja. Det gør du bare. Jeg bruger med dem træ. Og Vi kan starte med at lave et hus eller tre først. jeg tror ikke, vi skal ikke bygge i et eller andet snedlandskab. Det gider jeg ikke. Så stod der stille. Hvorfor kan du så stille? Tak. Der er wooden, man har crafting table herovre. Sådan. Hvem er det nogen der? Så jeg kan bare ikke tage dig seriøst, at du er en blyant. Ja. Jeg har allerede 4 uger. Jeg går bare i gang med mig. Jeg tager lige den her crafting table med. Nej! Undskyld, så tager du det med. Nej, det var det, jeg mente. Øj, der er fucking gris styk. Der motherfucker, der. Hvor skal du så bo henne? Hvor er I henne? Hvor blev du Jeg er i gang med... Jeg kan ikke ind i et... jeg skal Du lige kan ikke se det der kæmpe bjerg. 2 sekunder. Prøv lige at sætte det der crafting table. Jeg skal sgu lige have en økse. Okay, med min tekstpæl, hvad fanden er den hedder, der fucker det helt op. Hvorfor kan det jo en seng? Det er du mangler træ. Nej, gå væk, du tog det hele. Det er mit, aflever mit uld. Nå, det har jeg. Skal vi ikke bo inde i et bjerg? Så skal vi bo i et bjerg? Ja. Både min seng til mig. Ah, Så går den her gris med mig lige der ved Tobias, han går bare videre fra ham. fuck det. Lad os... Okay, tag lige den der crafting table med. Nej, er du gammel nu? Nå, okay, fint. Sådan er jeg færdig, kom. Er det herovre? Ja. Vil du bo i det der dirt eller derovre? Jeg tror, jeg vil hellere vil bo herovre, for der er sten og det hele. Hey, vent. Og nu jeg har noget at spise, jeg vil dø. Jeg har lige hugget ind der. Jamen, jeg har to. Lad os bygge her. For vent, jeg kan ikke løbe, jeg vil dø. Nå, ja, okay, kom her. Oh. Tjek! Hvor stort er bjerget? Skal jeg tjekke? Du skal nok grave indad, altså til venstre nu. Man skal ikke grave lidt nedad. Ja, det kan du Sådan godt. her. Er der ikke Jo. en mobspawner bag det der? Eller det er gravel? Hvorfor siger du det? Det er gravel, det der. Ja, jeg skal lige have hakket noget stone. Nej, fuck det, jeg tager bare det her. Jeg tror det er gravel. Det er det også. Nej, bare nederen. Hvad sagde du, melon? Nej, gravel. Okay, vi skal snakke. Jeg tror ikke, vi skal hugge så langt ind. Jo, det skal være stort. Gå væk med dig. Ej, vi Godt skal, så. altså vi skal jo lige starte, ikke? Prøv at vent. Tobias, prøv lige at vent. Ja. Nej, vent, stop. Hug, jeg skal lige se her. Jeg har kun 4 blocks herinde. Bare lad være, jeg hugger lige ud, for så kommer jeg til. Yes. Så rammer jeg sikkert. Der. Så vi tager lige det her ud. Hey, Simon, kan du ikke gå og finde noget mad? Jo. Og lav 3 senge. For det Jeg har bliver en seng på mig. Du har kun 1. Ja. Der var også kun et får. Der er et får der. Jeg laver sengen hurtigt. Der er 3 får her. 4. Der er også mega mange om bagved. Kan der også kyllinger? Ja, I laver bare lige huset, så skynder jeg mig lige
Eller det kan Tobias også bare lave, ikke? Jo. Jeg slår med et æg. Øj, kylling! Au! Undskyld. Men du rammer mig ikke, det lignede det. Dø. Hey, hvor meget vand har det der? Har du? Jeg er 4. Giv mig det. Giv mig det. Giv mig det crafting table hurtigt. Det bliver lidt... Hvorfor laver vi ikke hus her, hvor der bare er vand? Hey, der er det ikke. Vi kan jo bare gå ned og hente det. For fanden. Okay, kom lige tilbage. Jeg skal bruge noget at spise, og så dør jeg. Ja, kom tilbage til huset. Tobias, har du noget mad? Nej. Ja, det har jeg. Jeg vil gerne bruge noget vestfra. Ja, men du skal lige komme tilbage. Wow. Det er mor, der kalder. Ja. Hvad fanden er det? Hvis du ikke giver mig noget mad, så tror jeg ikke, jeg dør. Her bagved dig. Hvordan kan du miste mad? Okay, vi skal lige sove her. Jeg har allerede en Hvor ting. mange ting har du? Simon har sin egen. Så. Nej, den ligger i smørhul. Vi ligger og piller ved dig. Ja, okay, vi lader bare sengen stå der. Nej! Skal jeg sænge med os? Fint nok. I har jeres egen seng, ikke? Fint nok. Jeg synes... Hvem havde det der skide crafting table? Jeg glemte det derovre. Jeg går lige over til det. Og der er en creeper, der bevogter den. Hvorfor den til at springe? Nej, er du dum eller sådan noget? Jeg skal have mariaterne fra den. Ja, det der. Ja! Nej, så kom mit sværstykker. Og jeg har fundet ud af, at man kan faktisk reparere sit våben. Hvordan? Først nu. Øh, Ja, jeg æder bare en brunlig vis lang tid. Du skal Altså- lave en jernblok, og så skal du bare trykke, når du har jern på dig. Perfekt. nej, men altså det er sådan, hvis du har 2 sværd, ikke, så skal du sætte dem skråt over. Et øverst op i det højre hjørne, og et nederst i venstre hjørne. Sådan gør jeg ikke. Sådan reparerer du det. Altså, Så det mister du en af dine svær jo. nej, men fuck det, de bliver bare kombineret jo. Gør de så dobbelt så ondt? Nej, Okay, nej. sukkerrør, jeg gør i min testoprik, det er bare helt fucked up. No. Watch out, I'm the policeman. Der spawner de der skeletons hernede. Så skal vi Yep. fandme finde noget af det der, vi kalder. Kan I ikke huske, hvad det hedder? Nå. Hvad står? Torch. Ja, torch. Der er en lille creeper. My little creeper. Det der skulle være en hjemmeside, der hedder. Det ved jeg godt. Man kan bare ikke... Altså, der er sådan... Hvad det hedder? Det der... Hvad fanden er det hedder? Der er en Minecraft server, der hedder det. Man er bare whitelistet, det er fucking noget. Jeg er ved at dø lige med, så... Hvorfor dør du så hurtigt, seriøst? Fordi jeg laver noget, fordi jeg render rundt og tager ting. Du skal ikke bare løbe rundt i det. Kan du, har du den der crafting table der? Ja, jeg tog den med. Godt nok. Bare sæt den over i hjørnet. Fint nok, blyant nummer 2. Simon, har du været død? Hvad med dig, Tobias? Har du været død? Nej. Det er Ikke ikke kylling, og det kylling, det bliver man forgiftet af sådan en Nej, kylling. du gør ikke. Jeg Jo, man kan har lige Prøv et at kigge på. din gay, mand. Jeg har lige et en. Prøv at se, jeg blomster. Det er fordi du er gay, mand. Se. Øj! Nej, får har vi ikke brug for. Fuck, der er mange får her. Jeg skal have noget træ. Det er godt med dig. Er det bare mig, der skal jeg bare hugge huset ud? Ja, det gør det bare. Jeg går lige ud og finder en... et æg. Hvad er det? Kylling! God kylling. Hvor stor skal det være? Ja, nu er det ikke bare... Okay. Ej, kul.
Så fandt jeg kul. Jeg fandt noget kul. Lidt mere. Der er også kul her. Der er kul i væggen her, hvor jeg er. Så hugge det ud, og så der fylde det ud med sten, ikke? Eller cobblestone. Vi har bare brug for jern. Jeg kan se en gris. Jeg kan se dig, Simon. Ja, det er ovenpå. Hallo, hvis I finder brune og røde svampe, så tag dem, fordi vi kan lave dem om til mad. Ja. Ja. Jeg har 17 torch, hvis der er. Ja, faktisk. Så sæt den lidt i... Sæt det lidt i lys. Fanden blev den gris af? Nu begynder jeg at tage jysk. Hvor blev den gris af? Zombiekød. Fedt, mand. Sugarcanes. Endnu mere fedt. Det må jeg 5 af. Vi kan lave en sugarcane farm. Jeg ved ikke, hvor vi kan bruge dem til. Jo, vi kan lave sukker. Og papir. Hey! Vi skal smadre de der planter, eller hvad fanden det nu er, ikke? De der... Så vi kan få korn, eller hvad fanden det nu er. Ja. Vi kan få wheat. Læk. Skaffer I bare materialer? Ja, jeg er i gang med at skabe noget af det der... Fanden, det hedder seeds. Okay. Jeg går der for, så jeg kan få uld og kylling og det der. Kan få noget kød. Så dø der. Har du ikke noget våbensvær? Jeg har lavet et med mit, eller mit er ved at gå i stykker. Hvad fanden er det? Jeg tror vist lige har fundet svamp. En brun en. I min søsterpakke er den gul. Skal se. Er det her stort nok? 2 sekunder. Hvad, kan I ikke se det F-home? Ja, det er sgu fint nok. Seriøst, er du ikke ved at... Hey, jeg har fundet en NPC-vildels. En hvad? Jeg har fundet en NPC-vildels. Nå, sådan en Jeg har bygget den godt ind og kigger i. Wow, der var lige læg der. Vi kan sgu da også bo i den, altså, så har vi sgu en by. Ja, fint nok. Tager du ikke lige alle tingene med torchen og det hele? Hvis I kan se mit navn, så kan I bare finde noget. Nå, ikke nok. Fuck, jeg har brug for mad. Der er åbenbart ikke nogen smed lige nu. Der er ikke nogen smed, men det er kun en kirke og den der brønd, der er sådan et hus. Hunger. Gå væk, din grimme mand. Hvad fanden var løberen? Jeg tror, det er den her vej. Jeg har fundet mit hus, det der hvor jeg har lavet. Løb du igennem en jungle? Nej. Er det tæt på vand eller sådan noget? Kig bare TP. Nej. Hvad er din X på? Hvad snakker vi om nu? Øj, der kører den, skal vi lige nok. Jeg er henne ved sådan en ørken. Hvad? Jeg er gået om bag hvor huset. Ja. Det er ikke nogen stor, det er kun en kirke og et hus, og den der brønd, og det er det eneste der er i den. Jamen, vi kan bare bygge det. Op igen, jo. Og du løber ikke igennem nogle jungle. Jeg løb igennem alt det der sne der, så løb jeg om på den anden side, så var der sådan en vand. Og så er der Vi skal is. tilbage af. You don't say. Du skal bare tilbage, han sagde han løb Jeg vil- igen. Ja, jeg vil lige have alle de der kører med, fordi Det er jo. så er der mad.
Jeg får noget mere svampe. Hvorfor fanden er svampe op i træerne, det pludselig? Så ned og gå. Den kan jeg ikke lide. Ej, vi skulle tage tid på, hvor lang tid det tager, fordi det skal jo ikke blive for langt, det her afsnit. Jo. Hvorfor ikke? Vi kan jo, altså, så laver vi jo bare flere, ikke? Ja. Du ser, du løb igennem noget snelandskab. Ja, men jeg er ligesom, jeg kan finde jer. Vent lige for mig. Var det lige når du kom ud af snelandskabet, så lå det der? Nej, nu løber jeg lige op på bakken igen. Bakken. Jeg er Ja, det må jeg. bakken. Jeg er lost. Jeg kan se en nu, jeg kan se en nu på det. Kan du se en nu? Jeg kan se et navn. Det er... Der, Tobias, herom. Kom tilbage Hvor? til huset, dude. Mig? Ja. Yes. Så er det for langt væk. Jeg spiser bare klassekød. Ja, og. Okay, men min tøttepakke, og der er det våben, der på den går, det er en kølle. Okay, jeg tror lige, vi går ind og sover, ikke? Altså... Nej, det bliver ikke, det er ikke mørkt endnu, er det? Skal vi lige gå ind og sove? Tobias, hvor er du henne? Jeg prøver at løbe tilbage. Det er mig. Kan vi ikke bare kalde ham så hans Steam-navn? Det kan jeg, det er jeg vant til at sige nu. Der, jeg kan se dig nu. Kom op på bjerget. Bagved dig. Der, hen ved Der. huset. Tobias, der kommer en blyant efter os. En blyant? Ja. Nå. Simpelthen en menneskelig blyant, der kommer og slår jer ihjel. Og det er nummer 2. Nummer 1 døde. Okay, eller lad os lige sove, ikke? Det er bare for mig, kom. Nej, vi sover lige, dreng. Er det langt væk herfra? Kom lige op og sov på toppen. Ikke hvis det er langt væk, så kan vi bare lige hurtigt lægge Kom os nu ned. op og sov hos mig, mand. Det er herovre. Det er herovre. Ej, skal I vente på mig, jeg... Der ligger lava derovre. Ja, det ved jeg Ja. godt. Du skal fart på. Fart på, fart på. Wait. Vi løb bare videre ud af. Bare vent om, og så fortsæt livet. Nej, vi kan se solnedgang. Ui. Prøv lige at tænke, så der. Jeg har set den. Der er en skeleton, kan vi have. Nej, det er... Nå, det. Der er lava herovre. Ja. Sådan rigtig vej. Jamen, hvad skal jeg så nu, altså når jeg kommer til lavaen? Bare fortsæt. Eller, du står ikke ved lavaen, vel? Nå. Jeg løber forbi den, altså. Ender. Så løber du også sådan en bakke. Og så når du kan se sand, så skal du bare løbe. Nej, jeg er død. Bagved dig, der ligger min ting. Nej, jeg er bare endnu, ved ikke, hvor jeg er. Hvorfor fanden spawner jeg ikke der, hvor min seng er? Lort. Fordi du gjorde jo sådan så... Au! Nej, jeg døde! Okay. Dreng, Jeg er allerede halvvejs, så... dreng, jeg tror... Tag min ting, Tobias. Eller dreng, vi slutter afsnittet nu, og så... Der er der vel lige om 20 minutter. Nej, vi laver bare et eller andet, måske... Ja. Ja, et eller andet, ikke? Ja.